Og så du på fodbold, så lad mig give dig et tip, som jeg har brugt til at rense bookmakerne godt og grundigt. Det kræver ikke, at du ved en masse, eller du laver det store analysearbejde. Hvis bare du kan finde ud af at bruge Flashscore og Google, så er du good to go og kan begynde at gøre det allerede nu. Det kan kræve lidt tid, afhængig af, hvor mange kampe du vil gøre det på, men tro mig, det er det værd. Hvor har jeg så lært det fra? Jeg har brugt de sidste 10 år bag fjendens linjer, blandt andet som oddsætter hos Danmarks største bookmaker, hvor jeg har sat og justeret odds på tusindvis af kampe og holdt øje med dygtige kunder. Jeg ved, hvad der gør ondt på bookmakerne, og hvor de kan fanges på hælene. Og det her, det er en af dem. Så lad mig give dig en step-by-step guide. Husk at gemme videoen her, add to favorites, eller hvad det hedder, så du nemt kan vende tilbage og følge trinene. Og hvis du vil lære endnu mere og blive en bedre oddser, så fang mig på YouTube. Der har jeg en masse lektioner, der kan gøre dig til en meget bedre oddser. Men lad os komme til sagen. Det vi er interesseret i med den her metode, det er at finde for høje odds på målscorer. Og hvordan gør vi så det? Jo, vi skal lære, hvem der tager straffeforholdene, og hvem der tager straffe, hvis førstemanden ikke er med. Så hvad skal du gøre? Step 1. Du skal ind på Flashscore og finde ud af, hvilke kampe på dagen du er interesseret i. Led efter kampe med en stor favorit, og så skal du undersøge underdoggen. Fordi målscorepriserne på underdog-holdets spillere er ret høje, fordi der jo ikke forventes mange mål fra det hold. Men det straffe er et straffe. Step 2. Lad os sige, at du har fundet en kamp med en stor favorit. Lad os bare sige Everton mod City. Selvom det er bedre at kigge på de mindre ligaer end de 5 største. Så går du på Google og søger på Everton Penalty Taker. Der vil komme et resultat op fra Transfermarkt, som du går ind på. Der kan du se alle Evertons straffespark i sæsonen og tidligere sæsoner, hvem der har taget det og om han scorede. Her er du interesseret i at finde straffeskytter, som ikke er angribere. Find ud af, hvem den faste straffeskytte er, og hvem der tager det, hvis han ikke er på banen. Hvis begge de to spillere er angribere, så er den kamp ikke interessant for dig, og du kan tjekke den næste. Vi leder efter midtbanespillere, eller endnu bedre forsvarsspillere, som tager straffe. Når du har fundet en underdog med en straffetager eller anden skytte, som ikke er angriber, så er der bingo. Så markerer du den kamp som en, du skal tjekke holdopstilling på. Step 3. En time før kampstart, der går du tilbage til din gemte kamp på Flashscore og tjekker startopstilling. Du tjekker, om første straffetager starter på banen, og om anden skytten gør. Afhængig af, hvem der er interessant for dig, så ved du godt, hvad du skal gøre. Du skal slå til hos bookmakeren hurtigst muligt. Step 4. Tjek nu målscore-oddset på dine spillere hos flere forskellige bookmaker. Der kan være kæmpe forskel, og du vil selvfølgelig hellere have odds 15 end odds 5. Og når du har fundet den bookmaker med det højeste odds på en score, så slår du til. Og du slår måske også til på brace goal score, altså spilleren til at score 2 mål. Og her bliver det altså rigtig sjovt, hvis du har fundet en forsvarsspiller, fordi så er vi altså oppe i noget, der ligner odds 200-300. Step 5. Glæd dig til kampen og kryds fingre for, at der kommer straffe. Og husk nu, spil ansvarligt og med omtanke. Der kommer til at være mange kampe, hvor du ikke rammer med de her høje odds. Men det er en flot gevinst, når du gør. Prøv det af, og kom endelig tilbage og vis mig, hvad du har klonket på. Og husk, hvis du vil lære meget mere og blive en endnu bedre oddser, så find mig på YouTube.